Hej og velkommen. Vent lige til jeg kommer. Hej og velkommen til David Forsøg. Ja, vent lige til jeg er klar, så tager det for. Hej og velkommen. Nej, jeg skal have en kaffe, så tager det for. Hej og velkommen til David Forsøg Christen. Nej, så er det Nu har jeg min lille søster med, og min far. Mig, Godt. det er bare der er en fede. Og vi skal prøve at smage Mig der er pænt. chili lakrids. De stærkeste chili lakridser i hele verden. Og det er Chili Claus, der er lavet. På verdensrekord. Må jeg åbne det? Ja, ja. Og I liker dernede og deroppe er det. Hold nu kæft. Du vil gerne noget plagiat. Plagiat. Hvad er plagiat? Ha, de lugter grimt. Chili Claus, han besvimede af at spise de der Og jeg elsker chili. verdens stærkeste. Det er habanero. Fuck, de lugter. Og vi er klar til at spise på samme tid. Vi tager dem ind i munden på samme tid. Alt for det stinker. Kom så. Og se også min. Altså, Se også lakrids. min. Og klar, jeg tæller for 3. Tæller Tre. du på 3? Er Tre. det på 3 eller ned til 1? Nul på nu. 1, På nu? Eller 2. 0? Nu. 3. På 0? Nu. Nu. Au. Stærk. De brænder helt vildt. Ej, det brænder faktisk lidt. Det gør min ikke. Det gør min ikke. De bliver rigtig pisse stærke, men er også sindssygt. Og det er sådan, at men Se hvad man kan spise fisk. de er okay stærke, mand. Hvad går det? Har vi noget mælk? Det er det min tredje. Må du have min også? Nej. Hvad kæft, det er god. De er pisse stærke. Det er min fjerde. De smager fucking godt, men de er ikke så stærke. De er sindssygt stærke. Jeg synes, det er sindssygt, når man er færdig med at spise. De brænder. Nå. Det er godt, det er halvt. Jeg vandt. Vi har spist verdens stærkeste habanero-stærke. Jeg spiste fedt. Og jeg græd en lille smule. Og måske også død en lille smule. Men, og det er dig, der er verden. Men lortebil, Ja. her. Jeg vil sige, Det er lortet, du. Det var fandme kedeligt. Det var fandme en pisse Det var dårlig. slet ikke så stærkt. Pisse dårlig video, jeg laver, mand. hey, jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med. Og jeg Mig? siger David.